Hej Mathias. Hjertelig tillykke med, at du skal giftes. Kæft, hvor er det vildt, vi er nået langt, hva'? Det er der, hvor jeg er. Det er de to hoveder der. Ja, da Patrick han spurgte, om vi ville lave en video, der må jeg indrømme. Jeg skulle lige tænke i boks, men hold kæft, hvor var det dejligt at høre, at du skal giftes. Og jeg håber, at det bliver et fantastisk ægteskab, som I får. Det er så vildt og fantastisk og skønt at tænke tilbage på vores dage i diktaturet. Og jeg husker blandt andet en gang, hvor dig og Michelle og mig, vi skulle være med i noget kontorstoleløb op og ned ad Valby Bakke. Og vi gik på teaterloftet med diktaturet for at finde de mærkeligste kostymer frem. Ej kæft, hvor havde vi en fest med at løbe op og ned og bare råbe og skrige af de der folk, der nu deltog. Udover det, så vil jeg sige tak, fordi du altid har troet på mig på en eller anden måde. Blandt andet med, at jeg skulle tegne en forside til din filmmanuskript. Eller teater, hvad det var. At det ikke lige blev til det, var det. Men også, at du ville have mig med i en kortfilm. Og vi havde nogle gode snakke, synes jeg, hvor vi mødtes. Jeg håber, du har det godt, og jeg håber virkelig, at vi snart kan mødes igen alle sammen og have en fest. Tillykke, og jeg håber, I får et fantastisk bryllup og en dejlig polterappen. Dut!